Har du kommet hjem fra SFO? Ja. Har du grædt? Hvorfor du grædt, skat? Det er med afbrud. Men du er med. Jeg har afbrudt ikke mere, skat. Mm-hmm. Har I set, jeg har købt kage til? Jeg har gjort rigtig mange. Ja, det kan man godt komme til. Ja. Og se, hvad siger I så med den kagestang, mor har købt til jer? Det hedder da en kagestang. Og ved I hvad? Mig og far, vi har faktisk været på fisketorv igen i dag inde i København. Men ved I hvad? Jeg har fundet rigtig sødt tøj til, at I skal have på, når I skal... Legetøjstæs? Nej. Ikke i dag. I har så meget legetøj. Men ved I hvad? Jeg har købt fint tøj. Kan du ikke huske, hvad du fik i går? Nej. Og i kiosken, inden vi gik ud og så løs gave. Fik du ikke sådan en hest med vinger? Jo. Nej. Hvor har jeg gæft den med vinger? Jeg satte den på det skrivebord. Jeg tror, at Maja og Sofia er så træt. Jeg skal lige vise dig, hvad vi har købt. Vi har købt denne her lækre, lækre efterårsjakke til Thomas, som de fleste af jer har set på tidligere video. Malle, du har da ikke set fars jakke? Kom her og kig. Man har i vasket fingre. Jeg synes, jeg lige skal gå og vaske fingre først. Og så kan jeg også få et stykke kage. Så hvis du lige går og vasker fingre først. Er den ikke flot? Synes Carla, den er flot, eller hvad? High five, den er flot, siger Carla. Er det Carla, der siger high five? Ja, han synes, den er flot. Skal jeg, hvis du lige vasker fingre? Okay, så skal jeg vise jer, hvad I får. Ej, nu venter. Åh, der var din hest. Den har en der. Der er rej på vinger. Du var den, du fik i går, ikke? Okay? Ej, den er altså virkelig flot. Wow. Hvad? Det var den her far, han har fået. Eller købt, har vi jo købt den. Prøv at se, far, jeg mangler jo en ny flot jakke, der ikke er så tyk. Prøv at mærke, den er ikke så tyk. Ja, må, skulle det ikke lige være en hætte til? Åh, det tror jeg ikke, far gad. Det skal bare være sådan en... Så nu kommer regnvejr. Så tager jeg. Er den ikke flot? Jo. Og nu skal I se. I ved jo godt, at I skal fotograferes på mandag. Malle, vil du også se, hvad I får? Hvad for noget tøj skal på? Ja, vi skal se, hvad Malle fik i går. Jeg tror, de søde abonnenter... Det er der andet musik, skal jeg. Tror så, de søde abonnenter har set, hvad fik det, vi var i Columbus Cave. Det er rigtig flot, Malle. Var der også en nøgle, Malle? Nej, der var det far, eller far, søster. Det var nemlig rigtig flot. Nej, hvad har den ud? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Det er altså i hvert fald ikke mig. Okay. Jeg kan ikke finde ud af at finde ud. Det er bare den her. Det er nok en lille stjerne. Nå, vil I gerne se, er der spejl? Ja, det er spejl. Vil I gerne se, hvad for noget tøj skal jeg på, når jeg skal fotograferes i skolen på onsdag, Malle? Og jeg har skrevet blogindlæg i dag. Jeg kommer til at skrive 2 blogindlæg i dag. Jeg tror faktisk, jeg når mit 3. blogindlæg i dag. Og hvis I ikke kan finde blogindlægget, så gå ind og følg mig på min Instagram, sannevillefamilyofficiel. Der er sådan en link foran. Trykker på, og så ryger på bloggen. Og hvis det er svært at finde mig inde på Instagram, så kan I også gå ind på Google og skrive sannevillefamily.dk. Der er alle oplysninger til bloggen og Instagram. Og nu viser jeg lige med alle 4, hvad de får af tøj, som de skal på onsdag. Er I klar, piger? Og ja, Sofia, jeg tror især dig, at du bliver glad. Prøv lige at komme herover, fordi... Ikke fordi, du bliver også glad, Malle. Men det er fordi, Sofia snakker altid om, at hun gerne vil have sådan noget på i skole, der kan ændre figurer. Ja. Og det fandt far. Det var igen far, der fandt i H&M. Kom, her og se. Er den der inde i anden kjole? Nej. Kom, Sofia. Først køber jeg altså strømpebukser. Hvad er det, du altid mangler, Malle? Strømpebukser. Ja. Kom herover, Sofia. Nå, så kommer vi over og viser dig det. Du har sagt, du godt kan. Og så er der strømpebukser. Er du klar? Jeg håber, I synes, det er flot tøj. Og så kan far vise dig det. Det skal du bare se. Prøv at lade far vise dig det. Prøv at se her, hvad det kan. Læg den ned, så jeg kan se med. Nu er der den der. Se her. Prøv at se med det. Skal du bare se. Hvad skete der så, Malle? Det var Mini. Mini Mouse. Det gik fra Amazine til Mini Mouse. Jeg synes, det er så sejt. Ja. At den kan skifte figurer. Det er smart, hva'? Ikke? Så kan jeg have dem på onsdag. Nej, det er så smart. Det er altså vildt noget utroligt sødt og sjovt tøj, H&M har lavet. Ja, det er en god idé. Du skal lige vise Sofia det. Jeg tror, Sofia er lidt træt. Skal jeg vise dig det? Ikke, Malle? Kan du lide det?
Kan du lide dem alle? Ja. Kan du sige tak, mor og far? Men du ved, der er det altid af mig. Jeg er altid Hitty, Mini, ja. Mouse, og så er jeg altid, og så selvfølgelig altid Anastina. Okay, skat, men skat, prøv at se, så fik jeg også lige nogle bukser. Jeg fjerner altså lige alle de her bukser. Så køber vi de her bukser til et par til at være. Ja? Nu bliver de en anden ting. Nu bliver den ene. Mine er en anden ting. Det er altså lidt sejt, ikke? Det er ligesom du har på en pool. Der kan du også lave dem alle. Jeg har mit egen hjerte. Men jeg tror ikke, I skal sidde med det nu. Vi skal have kage, fordi I skal, det skal altså ikke blive beskidt, når I skal det på onsdag, hva'? Nej. Er det ikke klar? Jo. Godt. Vil du ikke have din kniv og kakao? Jo. Jo. Tror du gerne, Sofie, vil have det sidste kakao-mælk? Ja. Og ej, nu er der halv at være. Mor, ja? Jeg skal lige vise min tegne. Ja, ej, kan du ikke så godt gå? Hun har sagt, hun godt kan. Nå. Og så er der også noget mere børnetøj til dem i den der sæk. Jeg var hen på posthuset, det er for ellers. Men det tror jeg, vi åbner senere, og så tror jeg, jeg smider et blogindlæg ind, hvor I kan se, hvad de får mere af tøj, hvis I går ind på bloggen i dag. Okay? Jeg tror ikke, vi orker at lave flere videoer i dag, når Sofie er så træt. Og mor, jeg har lært at skrive mit navn. Må jeg se? Må jeg se? Ej, har du tegnet dem? Mm, hun er gravid. Nej, er hun gravid? Nej, hvor spændende. Ja. Sofie har altid masser af historier til sine tegninger. Og hende der er hendes barn. Ja. Og hende der er hendes barn. Ja. Rækker moren tunge af barnet, eller hvad er det? Nej, hun rækker tunge til hende. Nå. Og mor, kan du godt se, at hun har regnbuekjole på og turkis? Ja, det kan jeg godt se. Og mor, ved du, hvorfor hun har det der? Nej. Det er et hus, og de har ikke nogen penge til at købe et hus. Åh, så er de kede af det. Mm. Nå. Det der har. Ja, de har. Okay. Det vil de stjæle penge. Nej, da. Det er nogle meget dramatiske historier, Sofie, hun kan, når hun tegner. Det er meget dramatisk, okay. Nej, der er ingen, der skal være. Der er ikke nogen, der er det, siger Sofie. Så fortæl, hvad du lige. Ja. Ingen skal jo have kage og kakao om lidt. Jeg skal bare lige høre den sidste historie. Nej. Det er fordi, at hun har ingen kat. Men det er hende. Hun har lige fået den. Nå, så du viser nogen, der har noget, ligesom nogen har et hus, og nogen har ikke et hus. Mm. Og så viser du nogen, der er ked af, at de ikke har det. En kat. Ja. Jeg har ikke nogen kat. Nej. En har en kat. Det er nogle flotte tegninger. Sikkert dog en fantasi, Sofie, var med alle. Ja, det er. Nå, nu sidder vi lige og hygger os. Vi skal sidde der på stolen eller bænken. Jeg tror, far hælder kakao op. Og så kan Malle skære kage til jer. Med alle skær. Der er en skær med her. Og ved I hvad? Hvad tror I det her er for en blomst? Jeg har købt i dag den her blomst. Hvad tror I den hedder? Kan I gætte, den starter med L? Du er altså kakaoskæ? Nej. Nej, med alle. Hvad tror I? Må se. Nej, hvad tror du? Hvad vil I gætte på, at... Jeg ved ikke rigtig, hvad der kommer fra L. L-Y. Det er en efterårsblomst, kan jeg fortælle jer. Eller jeg køber den i hvert fald mest om efteråret. Man kan også få den i rød. Eller pink. Nej, lyserød. Hvad hedder det? Ja. Lilla. Den hedder, det er en lyng. L-Y-N-G. En lyng. Kan du huske mig altid at købe de her lyng? Men ved du hvad, der ikke findes af blomster? Nej. Regnbueblomster? Nå. Ja, det findes. Det er flot, ikke? Ja. Så jeg har også købt sådan en her, vi kan prøve at smage. Kultur med blåbær, det synes jeg er så meget godt. Det var mor så sidste gang, vi var inde i fisketorvet. Ja. Hun fandt en blå orkidé. Gud ja. Ligesom de hvide orkidéer, jeg har det andet vindueskarmen. Den var blå. Så var det helt blå, himmelblå. Jeg tror måske, den havde suget noget frugtfarve eller noget andet. Ja, far synes, de så lidt for kunstigt. Det så lidt kunstigt. Far synes, de var lidt for kunstige. Det var sådan, der var pinguer, ikke? Åh, far synes ikke, vi skulle købe dem. Han synes ikke, de var så flotte. Far, han synes godt, at blomster kan blive lidt for kunstige. Er I glade for tøjet? Jeg skal også vise jer bagefter i ellersposen. Er der også nyt tøj til jer?
som jeg bare købte igennem Ellers, som jeg også laver blogindlæg om, for jeg tror ikke, vi overgår lige at lave flere videoer i dag, vel? Når Sofia er så træt, så må folk hoppe ind på bloggen og se, hvad I får i et andet tøj. Hvad I får mere tøj, hedder det. Fordi ja. Vi sikkert også gerne op og spille på iPad om lidt. Vil I ikke det? Jeg skal ikke op på, jeg skal have hænder. Er det noget med stikket, kun kan sidde i hernede, eller hvorfor, Malle? Ja, må jeg se at få den i dag. Det er da irriterende for dig, skal. Men det, jeg synes, der er godt for mig, det er, den lader meget hurtigt op. Ja, det er ikke noget, men den lader også hurtigt af i bunden. Nej, den lader meget langsomt. Tovsa, der røg noget ud af din bund. Men ikke hvis, jeg lader den i, så går det meget langsomt. Ja, ja. Men Malefjern, nu skal jeg lige høre, hvad jeg laver i skolen i dag. Har det været en god dag, starter jeg lige med at spørge. Sofia? Jamen, det er en mellem. Mellem god dag? Hvorfor en mellem god dag? Fordi at jeg falder over på hurtigben, og så føler jeg, at jeg ikke går så godt. Nå, så er det godt, at vi har en læge i huset. Og det er skolens skyld. Far skal kigge på den senere. Mor? Ja. Det er det støvlenes skyld? Ja, fordi det var den, der gjorde sådan, jeg faldt. Nå. Jeg tror du faldt over noget. Mm-mm. Det er skruen. Nå, okay. Og hvad med dig, Malle? Hvordan er din dag gået? Mellem. Mellem? Hvorfor? Fordi, at der er nogen, der skal flytte skole. Er du så ked af det? Fordi... Nå. Ja. Husk, vi ikke så godt nævner navn jo på vores video, men der er en for din klasse? Inde i den anden. En for A-klassen. Nå, fordi vi er jo en hel klasse, men vi er jo delt op. I to klasser. Ja, du går i B nu, anden B, ikke? Så hvordan var det en, der var kommet fra en anden skole, imens I har gået der, ikke? Så... Og det synes du er ærgerligt, for personen er sød. Ja. Skal hun flytte? Nej, hun bliver, hvor hun bor, men bliver bare skolen. Hun flytter bare skole. Okay, ja, sådan er det nogle gange, Malle. Nu er det Sofias tur. Bare lige på det. Ved du hvad? Nej. Læreren hun sagde, at vi må selv bestemme, om vi vil have, at det skal være stille, eller vi vil have, at der skal være ro. Altså, hvad for noget i klassen, der skal... At, er der en, der har fødselsdag? Nej, det er ikke der. Nå. Var det fordi, havde svært ved at sidde stille, eller hvad? Ja. Nå. Der er nogle andre i hvert fald. Nå. Og så sagde læreren, at nu kan I selv vælge, om det skal være en klasse, der råber, eller en klasse, der skal være stille. Mm. Når du så lige har tykket i munden, så kan du svare mor på, hvad synes du, det skal være, Sofia? Det kan jeg. Hvad synes du? Nej, det er det. Ja, men jeg spørger bare Malle, hvad hun synes i sin klasse. Stille, og hvad synes du i din klasse, Sofia? Stille. Ja. Det er også klart, for man kan jo godt få ondt i hovedet, hvis man sidder i en klasse for børn, de larmer hele dagen, ikke? Ja. Jeg kan ikke lære noget, hvis der er børn, der larmer, vel? Er der meget larm i din klasse, Sofia? Mm. Åh, ja, et stykke kage, du lige skal have dig, hva'? Ja, men skal du hjælpe? Jeg tror godt, du kan bare bruge din kraftsags med Malle hjælp. Okay. Jeg tror, Malle, du skal hjælpe. Åh, rolig, du er ved at sæve det hele over. Skal du hjælpe? Jeg tror, Sofia, hun er lækker sulten. Jeg vil gerne hjælpe dig, hvis du vil. Jeg tror, Malle, vil du lige skære for din søster? Lad lige Malle hjælpe dig, skat. Ja. Ved I hvad, jeg snart deler sådan en helt kagestang, men den koster også kun 20 kroner af brugsen. Det synes jeg, så er virkelig billigt. Til hvis men, man kunne købe den over i kafeteret. Over på din skole? Ej, du så har du ikke tænkt at købe sådan en, Malle, vel? Og lige køre ind i maven der, hva'? Ej, Malle, det går vist ikke. Men det er så bare, fordi det er der jo ikke. Mig og far har spist på fisketår på noget, der hedder Dalle Valle i dag, en restaurant. Og der må man spise lige så meget mad, man kan. Man betaler et beløb, så må du gå op og spise lige så meget, du kan. Og det gør jo nogle gange, at man spiser lidt for meget mad. Så... Spiser nogen lade for meget? Ja. Far, tror jeg. Jeg tror, at far spiser lidt for meget mad. Fordi faren kan godt lide flæskesteg. Ja, det kan og... Ja. Jeg har kun spist 100 i gang. Ikke meget for meget. Nej, men det var en hyggelig dag. Ja, det var det. Og jeg synes, det er dejligt, at jeg får købt nyt tøj til jer. Jeg synes, det var dejligt, far fandt en eftersjak. Ja. Så vi alle sammen kan være pæne og gå efterår i møde, ikke? Mm. Og ikke mangle noget tøj. Det synes jeg er dejligt. Det er skønt.
Men I skal nok få lov at åbne den anden pose her lidt senere og se, hvad for noget... Hvad for noget tøj, jeg har bestilt til jer fra ellers. Så, og så sætter vi det på bloggen senere, ikke? Så har vi et billede af det. Fordi hvis ikke I orker flere videoer i dag, så laver vi ikke flere videoer i dag. Ja? Så det kommer lidt an på med Amalie og Sofie, om de har lyst til flere videoer i dag. Men ellers kan I hoppe ind på bloggen og se, hvad vi mere får. Men tak, fordi I så med. Kan I sige hej, hej, tak, fordi I så med. Hej, tak, fordi I så med. Hej, fordi I så med. Tak, fordi I så med.